velkommen til episode 2 af den her serie. Altså, jeg sagde jo i sidste video, at det kunne blive til en serie. I sidste video fik vi jo lavet det her level. Yes, så der er next word. Yes. Word 2. Så, og vi laver det til en serie. Vi laver så mange words, der er. Kan man se, hvor mange words der er? 11 serier skal vi så lave. Times. Nå. Godt. Okay. Så er vi i gang. Tiden er i gang. Ui. Nej, lige. %, indtil videre. 6%. Okay, den er easy. Jeg troede, det var jeg sagde, om den var easy. Jeg tænkte bare sådan, hvorfor er der egentlig det? Ja, vi har allerede nej, vi var lidt tæt på overhældning der. Lige prøve at overhælde en. Det kan være, at vi også skal prøve med cykler, men jeg sagde jo i sidste video, at det ikke var episode 2. At der ikke kom til, det blev til en serie, men altså, jamen der er World. Så er der 11 af dem. Så bliver det nok til 11 episoder. Så har vi lidt til meget gange. Okay, vi kan lige tælle, hvor mange. Og vi har mandag, onsdag, fredag, søndag. Det er 4 gange. Så 4. Der er cirka til sådan. Men jeg uploader det heller ikke hver gang, jeg laver en video. Det er sådan. Det bliver sådan lidt blandet video, tænker jeg, fordi det bliver også kedeligt. Jeg er jo ikke ligesom Johnny Gade, der laver sådan nogle af de samme videoer hele tiden. Ej, jeg ved det ikke. Det kan godt være. Altså. Så der hop. Oj, hoppi. Hoppoa. Hippa. Sippa. Diba. Oj. Vi har klaret den på 2 minutter indtil videre. Og på 58, så. Og vi har overhalet 1 indtil videre. Nej, I hopper direkte i. Vi kan claim. Okay, det er vigtigt, når man kan claim. Hvad er det, vi kan claim? I fly i 1 minut, det har vi virkelig brug for. Ej. Hallo? Flyv lige over, og så lige lande. Vi er snart halvvejs. De her videoer, de bliver ikke så lange, fordi at jeg er mega hurtig til det. Jeg er jo hurtig til at bire. Det kommer an på, hvad for nogen det er. Den er jo heller ikke så lang. Nej. Okay, hvorfor kommer der altid det der? Det giver jeg ikke. Okay, vi venter lige, og så holder vi, og så farflyver. Vi skal ikke bruge det der boost der. Vi flyver i stedet for. Nej. Altså, imens I ser det her, så er der nok nogen, der er på ferie. Fordi at når jeg optager det her, det er dagen. Jeg har faktisk gået på vinterferie, men det er dagen, hvor man går på vinterferie. Det er nemlig jeg ved det ikke. Nå, jeg ved ikke, hvad for en uge det er, men altså. Men det er i dag, man går på vinterferie i nogle skoler i hvert fald. Jeg gik på vinterferie i dag.
Faktisk i torsdags, fordi jeg var syg, men i dag er jeg frisk, men jeg blev lige en dag hjemme, så man kan sige det på en måde, at det er et pjek, og på en måde er det ikke et pjek. Så der kan være nogen, der er på ferie, imens de ser det her, for den her, den bliver først lagt op i ferien på et eller andet tidspunkt. Damn, it's cooking. 6-7. 6-7. Vi er ikke 6-7 mere. Så skal vi ikke lige dunke til den der. Okay, den her gang bruger vi boost. Ja. Nej, vi har ikke fly mode mere. Hvis så kan man gøre sådan her. Okay, om 3 sekunder. Gør lidt sådan her. Der. De flyve. Hop i 2 minutter. Hop ekstra højt. Det kan vi måske. Perfekt, jeg lander lige. 75%. Nej. Damn, jeg cooker lige nu, altså. Det sagde jeg for tidligt, at jeg cookede. Hey. Jeg tror faktisk, vi klarer den her hurtigere end før. Det tror jeg faktisk, vi gør. Men det er også en anden, det her. Men den her, den burde jo være svær, for det er Wood 2. Nej. Men altså, vi er snart færdige. Vi mangler 4 levels. Og der er kun gået 7 minutter. Okay. Ja, den er, altså jeg er lidt langsommere end før. Men den her, den var også sværere, var den ikke? Før døde jeg næsten ikke. Så, jeg kan se det. Next level. Færdig. Ikke lige nu. Ikke lige nu. Men altså, det kan være, at vi laver en episode 3. Altså, jeg filmer i hvert fald alle episoderne i dag, måske. Time for at lave det hurtigt. Det der. Sgu da. Nå, han har bare gjort det igen og igen og igen og igen og igen og igen. Det kan man også. 3 minutter, det er godt nok også. Det kan være, at jeg kommer på leaderboardet en eller anden dag. Jo, men jeg spiller det. Godt claim. Okay, vi kan kigge her. Der var der noget. Den der jeg har lige nu. Så kan man købe. Køber den her. Equip. Så ser jeg, hvor god den er. Ja, den er god. Den er god. Yes, vi ses i min næste video.